Goddag. Mit navn er Sofie Munk, og jeg er fra Politikken. I dag skal vi interviewe Janus Enemark Nielsen omkring, hvorfor de unges valgdeltagelse er dalende. Tak, og tak fordi jeg måtte komme. Spørgsmålet lyder så på, hvorfor tror du, at de unges valgdeltagelse er dalende? Jeg tror, at grunden til, at unge de ikke stemmer til kommunalvalg, det er nok, fordi det er så kedeligt. Og så tror jeg også, det har noget at gøre med synligheden, på grund af, at det ikke er så synligt i medierne. For eksempel, de bruger Facebook og Twitter og datingsider og sådan noget, og det er jo ikke fordi, at der er så meget kommunalvalg i det. Så jeg tror, at hvis man sådan ændrer på det og gør det mere synligt, så tror jeg også, at der er flere unge, der vil stemme til kommunalvalg. Men så, når det så er sagt, så tror jeg faktisk, at der er flere i år, der har stemt, end der var i 2009. Ja, okay. Jamen altså, hvis vi nu så antager, at tallene viser, at det er dalende, hvilke konsekvenser tror du så, at det kan have? Det har den konsekvens, at når vi antager, at de unges deltagelse af dalende, svækker det demokratiet. Fordi at stemmegruppen bliver underrepræsenteret, vil ikke gøre det stemme gældende. På den måde, at de ligesom uden for indflydelse kan. Så det er så vigtigt, at de unge stemmer. Kan det egentlig ikke bare være ligegyldigt? Nej, det kan altså ikke være ligegyldigt. Det er meget, at det kommunalbestyrelsen beslutter, har noget at gøre med de unges liv. Derfor er det også vigtigt, at man melder sig ind og dermed får en indflydelse på den måde. Det handler altså om deres liv og deres hverdag, det vil sige skolegang, fritidstilbud og meget mere. Kommunikationskonsulent her i Albertslund. Hvad gør I helt præcis her i Albertslund Kommune for at få de unge til at stemme? Ellers med uddannelsesinstitutioner om information, der har vi lavet et demokratiprojekt, lavet biografreklamer med oplysning, sendt breve ud til førstegangsvælgerne, og ellers øget synlighed generelt. Vi har også støttet op om KL og udenrigsministerens generelle kampagne om kommune- og regionsvalget, blandt andet med Simon Kvam og Sara Bro, som for at få de unge til at stemme. Som jeg tidligere har nævnt og været inde på, så fra det så vil man bare fortsætte sporet og eventuelt bruge flere kanaler til at synliggøre det kommunalpolitiske, så flere unge de møder det. For eksempel, som jeg nævnte, med Facebook. Lave noget på Facebook, så de unge ligesom går ind og forholder sig til det. Her til sidst, Janus, uden for de arrangerede spørgsmål. Er du ikke en kvinde? Det er et spørgsmål, hvor jeg slet ikke er blevet informeret om. Jeg forstår ikke, hvorfor du stiller mig et spørgsmål, jeg ikke er blevet informeret om, fordi jeg ved ikke, hvad det er, jeg synes,